Godmorgen, godmorgen, eller hej på jer, eller goddag, eller sådan et eller andet mærkeligt. Det er også en mærkelig måde at starte ud på. Det er det altid. Vi ved aldrig, hvordan vi skal starte ud, fordi der er ikke nogen, der har sagt noget om, om det er en god eller dårlig start, at jeg kører det samme på min video, som jeg kører på min vlogs. Så, I don't know, nobody tells me anything here, okay? Jeg er i gang med at vaske tøj, og i nat, det vil jeg lige pointere, i nat der så jeg ude på fyret herude, at den sagde minus 9 grader. Er der sindssygt, det er koldt, man. Puha. Så det er lige til at fryse tidsmanden af, eller hvad man nu har lyst til at fryse. Jeg skal i bad, og jeg er i gang med at vaske tøj, eller det er faktisk ikke så meget tøj, det er faktisk mere, hvad det hedder, håndklæder, viskestykker, den slags. Og så skal jeg bag, og så skal jeg ud af døren, og jeg skal højst sandsynligt have min datter med, hvis hun gider. Og hvis hun ikke gider, så bliver hun bare hjemme. Og så skal jeg pakke en taske. Ja, yeah. Skal jeg pakke den her ind. Den her skal vi lige kigge lidt nærmere på, hvad der skal være i den, og hvad der ikke bør være i den. Fordi jeg skal ned til en gammel by i dag. Og så tænkte jeg, så vil jeg prøve at tage nogle billeder, fordi jeg har kigget på nogle ting dernede og tænkt, der må være nogle gode billeder at hente dernede. Det kan ikke passe andet. Det kan ikke passe. Jeg nægter at tro. Det er sådan set det, jeg gør i dag. Det er ud af døren. Og så ned til Aarhus, Gamleby. Kameraet skal lige pakkes. Mikrofonen skal pakkes. Det er ligesom om, det jeg har i den her taske, det tager jeg nærmest aldrig rigtig ud af den. Hvilket faktisk er et eller andet sted underligt, fordi man kan jo ikke, bruge det hele hver gang. Men jo, jeg har faktisk lige præcis, hvad jeg skal bruge. Min sele til kameraet. Min 50 fast millimeter lens. Min 24-105 lens. Min 100 fast lens. Min 70-200 lens. 16-35 sidder på kameraet, batterier, hukommelseskort, og hvis vi skal gå op i det her vlogging her, så skal der noget lyd på. Men der har jeg så også lige taget den her, i stedet for den store dims der. Så gør jeg sådan her, den er også helt vildt stor, Brian. Ja, den er sådan der, og så er der sådan en puff, eller den mikrofon, der sidder herude på. Jeg skal ned og prøve at se, om jeg kan flytte grænser i dag. Jeg tænker, det er jo et eller andet sted en turistattraktion. Den gamle by, så hvorfor skulle det egentlig ikke være normalt at se folk med videokamera dernede, tænker jeg. Jeg prøver at tænke sådan i hvert fald, som om at det skulle gøre det lidt mere legalt og lidt mere normalt og lidt mere lovligt og lidt mere ditten og datten. Men det er ikke til at vide, før jeg står dernede og mærker efter og sådan noget, så render jeg bare rundt med sådan en task der vejer halv ton kilo, helt vildt meget. Og derfor så tænkte jeg på, at jeg kunne måske tage noget ud af den, som jeg ikke fik brug for dernede. Men igen, det er også træls at stå dernede og så savne eller mangle noget. Jeg kan ikke forestille mig, hvad jeg skal skyde dernede, så derfor så tænker jeg, at det er bare altid godt at have så meget med som overhovedet muligt, uden at slæbe sig selv i halv hjælp. Jeg tænker lige, I kan kigge med, så tænker vi sammen. Skal vi bruge den her? Jeg kan ikke huske, hvad der er i, faktisk. Jo, der er nogle små kabel til kamerahus og noget, men det vejer jo ingenting. Men alt sammen tilføjer jo til den store helhedsvægt, ikke? Jo, det gør det, Brian. Det var også træls. Jeg fik lige øje på noget, ikke skal ligge der, man faktisk skal ligge ud i skabet i en papkasse sammen med en masse andet. Vi skal lave noget morgenmad, så jeg skal faktisk over til nogle flyts op. Det tror jeg lige, jeg vil gøre med det samme. Ja, var det fedt af lille bøffel, ja, den er så fedt af lille bøffel, ja, den er fedt af lille bøffel, ja, den er så fedt af lille bøffel, ja, den er lille bøffel, den er så fedt af lille bøffel, bøffel, den er så fedt. Overhent morgenbrød til mig og lille pigen. Hun ser bare derinde på sin seng og ser gnav i. Det er så godt med børn, det ved vi alle sammen. Ja, yeah, vaskemaskinen er færdig, så kan jeg få den over tørretrumleren. Det gør vi lige med det samme. Yes, I har været med i fryseren før, tænker jeg. Så det var vist bare det. Så lader jeg lige ligge og tølle lidt op, og så hopper jeg i bad. Og så får jeg det overstået. Fordi så er jeg ren og klar og frisk. Og jeg har stort set pakket min taske. Jeg skal selvfølgelig lige have kameraet med. Det vil være fjollet at tage afsted uden det. Så er det virkelig noget bare at slæbe på, bare for at slæbe på, jo. Ja, det kan jeg ikke gøre. I kommer tæt på. Nærbillet! Sådan der. Og så piller lige den her af også. Lad os fjolle den med. Der er lige lidt fjollet ting der. Det er bare så rigtig fjollet land, Brian han lever i. Gider du ikke godt at lade være med at lance on din... Mit spil spiller. Og det spiller meget højt, synes jeg faktisk. Det synes jeg faktisk, det gør. 43 millioner på den der, 10 millioner på den der, og 1,4 millioner på den der. Min datter vil så gerne i bad først, åbenbart. Så må jeg jo bare vente som altid. Det var typisk mig, jeg skal have den der forhold. Hun gider ikke være sit hår. Hun er sådan en lille gris. De kalder hende grisen ude i byen. Sådan ser grisen ud. Hvor kommer vi overhovedet hjem? Det ved jeg ikke. Klokken forhåbentlig før aftensmad. Det er ikke så sejt. Yes, jeg vil bare lige sige, at vi løber for sent på den, ligesom altid. Klokken er 12.01, og vi skulle gerne have været taget afsted for 15-16 minutter siden, så det gjorde vi ikke lige. Her er det naboens bil. Så her Pedersen, ikke også? Jeg vil bare lige sige, jeg er ikke næste. Ja, parker dytten under halvtaget. Og så ikke skal ud og skrave is af. Det er altså en rar ting. Det vil jeg bare lige sige til her Pedersen.
Sådan så han er klar over det. Og så går turen til Aarhus Gamle By. Når jeg har fået min bilnøgle, så kommer vi sgu så langt. Sådan. Vi ses dernede. Så er vi på IKEA's parkeringsplads, hvor vi lige har planer om at skal have noget sammenkørsel, fordi hende, der faktisk har inviteret mig og kom på ideen og sådan noget, som jeg har taget billeder af to gange før på et slot og i en skov, har inviteret os. Det vil sige så hende også. Og så går der sammenkørsel herfra og så derind, fordi hun har en dieselhakker. Jeg skal lige have gjort noget plads i bagagerummet eller i bagved her, fordi at hun har vist nok sin datter med, hvis jeg ikke tager helt fra. Så er vi simpelthen kommet til Aarhus. Yes. Aarhus, den gamle by, ligger lige nede foran os. Og det vil så sige sig, at vi har flyttet indgang, faktisk. Yes, sir. Vi har flyttet indgang. Det er lige godt grov, at man kan finde ud af sådan noget, finde på sådan noget. Hvordan fanden kan man finde på det? Jeg ved det heller ikke. Så det er det, vi gør lige nu. Vi står her, og så forsøger vi at finde ud af det her betalingsværk her, fordi Brian, han er ikke på mobil. Jeg vidste slet ikke, man skulle bruge apps, men de er i gang med at fjerne alt det her smart system her, det gamle dankort virkende halløj. Så det er lidt træls for sådan en som mig. Så den anden person, der er med, er så sød at være installeret på appen og har styr på det, forhåbentlig, så vi ikke får nogen regning. Og jeg vil lige bevise, at jeg holder ind for striberne. Jeg kan også prøve det her. Og så her. Det gør. Det gør. Prøv at se Audi'en der. Audi, det ser ikke så godt ud. Nej, overhovedet ikke. Så det er det, der foregår lige i øjeblikket. Vi er i gang med at finde ud af noget betalingsværk. Og når vi har forstyr på det, så går vi indenfor. Så er vi delt med indendør. Nu kan vi ikke stikke af herfra. De har lukket lågen. Nedåen. Sådan, vi er simpelthen kommet ind på WC'et. Det er en del af et museum. Nej, det er jo heller ikke klar. Og der lugter ligesom på et rigtigt pissoir. Så om der er nogen, der har benyttet sig af det, det er ikke til vi. Så er der gris. Det er bare et museum, man må ikke gå og pisse på WC. Hvis der er nogen af jer, der aldrig har hørt om et Aarhus-ur, så er det simpelthen et ur, der vender præcis modsat. Og det er altså ikke fordi, jeg har vendt uret eller videoen om, for at give jer, I kan se det på skriften. Tallene vender modsat på et Aarhus-ur. Det er simpelthen så godt. Så det er bare totalt lokalt lige ned i Aarhus. Et godt gammelt bodega-look. Festligt. I mangler ud på, at I ikke rigtig får den der fornemmelse af lugten. Jo. Hvis min datter står under misteltenen, så kunne hun blive kysset af en eller anden fyr. Så er vi lige ind i en blomsterbutik. Vi har været oppe i Rikkes lejlighed, som er stillet til rådighed. Ikke også? Og det er bare mega smart. Jeg havde faktisk forventet, at der lugtede ligesom i en rigtig blomsterbutik, dengang da jeg kom ind i døren. Fordi der er en vinylpladeforretning heroppe et eller andet sted. Når du kommer ind, der dufter ligesom i gamle dage. De rammer altså nogle af de her lugter rimelig godt. Og på bodegaen lidt det samme. Se, interaktiv fiskernet. Så nu er min datter glad. Du kan også få den på dansk. Nej, det er dansk nu, far. Er det dansk nu? Nej, far, det er... Nå, det tøj, de har på i vikingetiden. Vi er inde på en anden form for museum, hvor det er sådan lidt viking-agtigt, vi snakker her. Det er mega godt. Svinder ind til det, synes jeg er fuldstændig ubegribeligt. Welcome to Hogwarts. Slemt, der skal slæbe sække med korn, eller låse skråvarer til oliefabrikken. Nogle gange får han så ondt i ryggen, at han næsten ikke kan slæbe sig ud af sengen om morgenen. Indtil for nylig var vi en betalingsskole og havde kun piger fra de gode familier. Vi er lige blevet en del af Google Maps. Jeg står i Google, faktisk. Jeg har boet her lige ved siden af Rosemarskolen. Vi starter lige ned på Vibetorv. Lige der har jeg boet. Velkommen til Aarhus Sporvejen. Træk i. Så er min datter glad.
Det er min pillefinger, han datter. Jeg forsøger at vise jer formen af en sporvogn, ikke? Formen af en sporvogn, men så står min datter i vejen. Hun er faktisk ved at blive kørt ned, for at være helt ærlig. I Aarhus Midtby, der kører Aarhus Sporvejene, og ved et gammelt stoppested som det her i gode gamle dage, der kunne man altid finde en dame. Det er da rigtigt. Der kunne altid score en dame. Det er da rigtigt. Har du aldrig scoret ved et busstoppested? Det har jeg gjort utallige gange. I min ungdom, man, jeg kan sige det, man. Jeg har ikke lavet andet. Det var en af de bedste pick-up steder. Fordi det var der, folk samles jo. Lidt ligesom på internet. I dag, der samles folk bare på internettet. Her der samles vi ved stoppestand. Den dims der her. Velkommen til telefonboksen. Hallo. Se, det er jo sådan set det, at vi siger. Vi siger ikke chilleren, vi siger ikke ølbejser. Det kunne vi godt gøre. Det er faktisk med telefonrør. Hallo. Det var faktisk det, man gjorde. Man samlede skiltet op, og så sagde man, dags. Ja, det er Brian her. Ja, nej, nu skal du høre. Jeg har ikke tid lige i øjeblikket. Jeg er ude og se på museet. Du skal trykke 07. Hende dame deromme bag vil sige, at jeg skal trykke noget. Det har jeg ikke lyst til. Jeg har lyst til at lægge røret på, så jeg kan komme videre. Jeg er bare alt for tyk, hva'? Jeg er bare alt for tyk, hva'? Jamen, vil du hellere hedde pigen eller tøsen eller... Damen, det er sådan en gang. Kvinde? Ja. Nå, okay, du vil gerne ind. Okay. Emma. Lektion 2. Husk at afslutte størstedelen af dine sætninger med ikke også. Ikke går. Spørgende. Ikke går. Tror faktisk det dog. Det går rigtig godt med jer. Et par år mere, så er I sgu aarhusianere. Lektion 3. Vigtige aarhusianske ord. Sort. Det er præcis, der kommer den. Sort. Nå, S-O-R-D. Rød. Fint. Lort. Lige præcis. Jeg saver den som en T. Det gør jeg også. Lædernederdel. Lægernederdel. Lægernederdel. Prøv at se, hvor jeg placerer bunden. Meget fint. Prøv lige at høre det her. Prøv lige at høre her. Så nødtaler jeg. En fag. En fag. En fagøl. Fjollet eller dum? Noller. Noller. Lektion 4. Sådan hæpper du på det lokale fodboldhold AGF. AGF. De vige eller GF? Kom så, de vige. Kom så, AGF. Kom så, de vige. Det skal jeg sætte til raffen. Det lyder rigtig godt, det der, mand. Sådan skal det være. Skyd. Skyd. For helvede, lortedommer. For helvede, lortedommer. Sådan noget lort. Sådan noget lort. Tilfældige situationer. Nyttige sætninger. Undskyld mig. Må jeg låne dit håndklæde? Hvad så du? Må jeg låne dit håndklæde? Det skal da være et spørgsmål. Det lyder rigtig godt, det der. En jordbærkage, tak. En jordbærkage, tak. Jeg skal til Odder i weekenden. Jeg skal til Odder i weekenden. Aarhus er en dejlig by. Det er fed i Aarhus, ikke? Ikke? Lige præcis. Det er med, man godt udtalt, det der. Okay, det er ret mørkt, den her lokale her. Men min datter, hun stod lige her, ikke? Så jeg kommer til at trykke på de her skuffer her, og så kommer der sådan en skuffe ud, ikke? Og så min datter går hjemme, og hun sagde ikke... begynder at lave den her, fordi der er lys i skærmen bagved, så hun tænker, det må være en skærm. Det var det ikke. Så man morer sig lidt en gang imellem på børnenes vegne. Morer sig lidt. Det kunne være sjovt. Ja, er det så også? Nej, der er lys i bag. Der er lys i bag. Nej. Ja. Se, der var en skærm. Sådan, så er min datter glad igen. Prøv at se. Se, der er skærmen, så min datter, så hun glad. Så kan man nemlig swipe, og man kan forstørre. Man kan... Nej, det kan man så ikke. Man kan kun swipe det. Prøv at lægge mærke til, det samme ur, faktisk. Bare forstørret uden dine små fede fingre. Impressive. Jeg vil bare lige hurtigt vise de unge mennesker et gammeldags tv. Det er ikke en fladskærm. Nej. Sådan så det ud i gamle dage. Og det var dengang. Og nu er de alle sammen blevet så flade, at rende rundt med dem i hånden. Yes, sir.
Vi får lige lidt at spise, og det her, det er en riste med det hele. Det her, jeg har drømt om længe. Det vil jeg bare lige sige. Det smager absolut godt. Det smager lige som den skal. Det smager som en pølse. Steff Holberg. Altså, det, jeg synes, det er så godt. Hvis vi lige går og kigger på skilt, det også, for eksempel. Hvis vi kigger på skilt, det også. Så hedder det pølsevogn. Ikke også? Det er lidt ligesom de gode gamle lav. Okay, der er forskellige måder, man kan være vognmand på, har jeg åbenbart konstateret lige nu her. Der er vognmand som lastbilchauffør, der er vognmand som taxichauffør, eller vognmand, der har sådan et selskab, ikke? Så er der også en form for Bjarne Jensen vognmand her, ikke også? Der har en hestevogn, selvfølgelig. Det skal jo starte et sted. Nu har jeg for nylig set en masse DR-programmer. Og i de DR-programmer, ikke også, der er sådan noget grafisk noget, der er lavet i billeder, hvor du ligesom får en dybde. Og den her dybde her, det føler jeg faktisk lidt, man måske har herfra. Nu ved jeg ikke, om I får oplevelsen af det, fordi det ligesom er flat. Men jeg var faktisk lige ved at tro, det var en anden en, der stod der. Så jeg begyndte faktisk at blive lidt nervøs, fordi han lignede en, der stod og kiggede. Og det var så ikke den. Nå, jamen så går vi lige tilbage til, hvad det er, vi laver. Man får en form for dybde fornemmelse, når man står her. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om I gør, men det er, tror jeg har gjort det på den her måde. Lav dybde i billedet ved at skære forskellige stykker ud. Jeg synes, det er fascinerende, og det trak mig lige herover. Jeg tænkte straks DR-programmer og sådan noget. Ja, det er noget mærkeligt noget. Min datter, hun er meget imponeret over, at jeg ser DR. Det er ironisk ment. Yes, jeg fandt lige et hjørne her for mig selv her. Og så kom jeg herned, og så tænkte jeg, det var mystisk, fordi der er ikke ret mange, der opdager. Du går den vej rundt om bygningen, ikke? Så går du den vej, og så opdager du faktisk ikke det hjørne hernede, hvor jeg kom herned. Der er en dør, der står åben. Kommer herind, så fik jeg lige øje på det her. Dengang jeg var, har været omkring 35, 7 år siden, der stod jeg og bankede på sådan nogle rør der, og lavede sådan noget zinkarbejde. Jeg tror, det er messing, jeg ved det ikke. Zinkarbejde, ja, nemlig, ja. Tagrenderør og sådan noget. Det har jeg lavet på et tidspunkt, fordi jeg forsøgte at tage en uddannelse som VVS'er. Det tror det er grunduddannelsen. VVS'ernes grunduddannelse, tror jeg. På Teknisk Skole Aalborg. Og der lavede jeg sådan nogle knækrør og den slags. Så vi fik bare lige øje på det. Det er sjovt nok, gammel håndværk eksisterer stadigvæk. Som I nok har bemærket, så er det blevet mørkt i den gamle by. Det vil sige, at klokken er omkring ungefær 4:30. Ja. Og det sneer! Det er fint! Vi er på vej ud. Har smidt trækvognen. Og så er vi sådan set i gang med at tælle telefonboks. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke telefonboks? Nå. Jeg skal op i bilen, så er det hjemme af. Medmindre vi får styr på noget med at spise. Vi skal have noget at spise, vi skal have noget mad. Jøber, det skal vi have. Og så kan I afsted, kan I mærke? Jamen det er sådan set det. Vi er færdige her i hvert fald. Så er det lige, måske finde noget at spise, måske hjem. Ej, kan jeg finde noget af. Det er en drejetelefon. En drejetelefon, siger der bare. Ja, ikke en mobiltelefon, men faktisk det er en telefon. Det hedder, den ligger inde under fastnet. Så har vi fundet noget at spise. Der er lidt mørkt herinde, men pizza. Barnen kunne ikke spise op, men det smagte godt, skal jeg hilse at sige, så det er super godt. Så er det herfra, og så er det hjem. Nej, vi skal lige forbi IKEA og læse af, og så hjem. Godt, så er vi kommet hjem, og vi har sagt hej til Kirsten. Kirsten fisser rundt der på gulvet og er meget forvirret over, hvor vi har været henne i så lang tid. Og hun savner os virkelig, så jeg er træt. Jeg vil ind og se, om jeg kan nå at redigere bare en lille smule af det her, for det er... Klokken er 10 minutter i 8, og jeg skal i seng klokken 9. Så kan I se, jeg har kun en time at gøre godt med, så der er ikke så meget tid. Vi snakkes. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende, og det var min... Jeg er træt.